Glædelig jul alle sammen. En god jul og godt nytår. Glædelig jul og rigtig godt nytår. Glædelig jul. God jul. Rigtig god jul. Selvom vores konference den blev udskudt, så har vi haft gang i en masse fede projekter. Jeg har blandt andet fået lov til at lave et interview med Anne fra Skeducate. Og så har jeg også været med til at lave Bål og Mål, som er det nyeste projekt inden for Girls Act. Jeg glæder mig helt vildt til at se, hvad det nye år det kan bringe, og jeg glæder mig til vores konference i april. Hej, ude i Peace Battle. Jeg hedder Clara, jeg er 18 år, og jeg er Young Spokes Girls til Girls Act. Jeg vil bare lige ønske alle sammen god jul og godt nytår. Selvom at det er jul og juleferien nærmer sig, og Girls Act er udskudt til foråret, så arbejder vi stadigvæk på at lave en masse super fede ting til jer. Og nogle fede videoer og andre fede materialer, der kommer ud snart. Så hold øje med Instagram, både PeaceBiders Instagram og Girls Act Instagram. Der kommer altså spændende ting ud. Hej, jeg hedder Dagmar, jeg er YSG'er og smutteleder i Grøndal Gruppe. Jeg vil gerne hilse og sige glædelig jul og rigtig godt nytår. Min bedste YSG-oplevelse var nok, da jeg var en del af det event på Facebook Live, der hed Bål og Mål. Dem kommer der også flere af. Men i det, som vi snakkede om, var det at være ung i dag, og også især det at være ung pige eller kvinde, sammen med Søren Østergaard. Og det var noget, som jeg synes blev rigtig godt, og jeg er meget stolt af, så det var også bare fedt at kunne være en del af det. Jeg hedder Noah og er Young Spokes Girls. Meningen er, at vi her til efteråret skulle holde en Girls Act-konference, men på grund af corona er den jo blevet udsat til næste år, hvilket vi er rigtig ked af. Men altså, der er jo ikke så meget, som vi kan gøre ved det. Det er jo bare et bump på vejen. Vi glæder os bare rigtig meget til konferencen i 2021, hvor at jeg håber, vi ses. Hej alle sammen. Jeg hedder Amalie Mølvig, og jeg er fra Bror Gruppe, og jeg håber, at I alle sammen har det godt her i disse svære tider. Jeg glæder mig rigtig meget til Girls Act-konferencen i 2021, da jeg håber at blive klogere og forstå, hvad vi som samfund kan gøre ved det her ligestillingsproblem, så jeg derved kan stå stærkere som rollemodel i min egen spejdergruppe, men også hvor jeg ellers lige færdes. Men nu har vi så noget godt at se frem til i 2021, og jeg håber inderligt, at det kan lade sig gøre den her gang. Så pas godt på jer selv, og jeg håber, at I alle sammen får en rigtig god jul. Jeg hedder Susanne, og jeg er 15 år gammel, og jeg kommer fra Biersted Grøn Peacefighter. Jeg er egentlig bare kommet her for at sige god jul fra mig. Og så vil jeg også gerne snakke en lille smule om det at være USG'er, og hvad det betyder for mig. I august tidligere i år skrev Nora til mig, min veninde fra Ungleder 2, og spurgte, om jeg gerne ville være USG'er og deltage i en konference kaldet Girls Act, og det vil jeg virkelig gerne. Og jeg er USG'er, fordi det er så mega fedt. Det sætter fokus på en hel masse ting, som er mega aktuelle i verden lige nu. Ligestilling og kvinderettigheder. Det går jeg 100% ind for. Det hele, det er så fedt. Jeg synes, det er et mega fedt projekt, det her. Og det gør mig mega glad at være en del af det, og jeg føler mig virkelig stolt. Jeg har skrevet det her læserbrev til lokalt dagblad. Og jeg har fået så mange gode respons tilbage fra det. Jeg prøver hele tiden at vide, at det er rigtig godt klaret nogle gange. Så jeg er sådan, nå jo, det har jeg også lavet. Men jeg er rigtig stolt af mig selv, og jeg hører ofte, at andre er stolte af mig. Og jeg tror, jeg har fundet min egen stemme på en måde, eller er ved at finde den. Og det her er et rigtig, rigtig godt skridt, og det, jeg føler også det kommer til at være noget, jeg kommer til at være stolt af mig selv af, også i fremtiden. Men jeg synes, det er mega fedt, at vi sådan, man mærker ikke helt, at vi er forskellige aldersgrupper. Ja, at jeg var 14, da vi mødtes for første gang. Så var nogen, der var 19. Vi klikkede bare sådan alle sammen rigtig godt, synes jeg. Og jeg ser virkelig meget frem til 2021, fordi det er der, konferencen ligger. Hellere udskudt end aflyst. Altså, jeg tror egentlig bare, det var det. Jeg har egentlig ikke så meget at sige, udover at jeg synes, at det her har været fedeste måneder af mit liv. Hold da mand, hvor er jeg glad for, at jeg har sagt ja til det her. Vi ses ude i Spejderland, og god jul. Vi ses i det nye spejderår. Hej. Hej hej. God jul. Pas godt på jer selv. Hej hej. God jul, og have det godt.